har nok prøvet næsten at få kaffen galt i halsen, da et kampfly pludselig bragede gennem himlen over dig. Set uniformerede soldater uden for kaserner og øvelsesterrænger, eller undrede dig over, hvilket stort gråt skib det var, der vuggede med bølgerne langt ud på havet. Men har du nogensinde tænkt over, hvad det egentlig er, der foregår? Hvad laver forsvaret til hverdag i Kongeriget Danmark? Forsvaret har længe været at finde rundt omkring i Kongeriget. Eksempelvis har den kongelige livgarde gennem flere århundreder stået vagt ved Amalienborg, og ammunitionsruderne har siden 2. verdenskrig lidt efter eksplosiver både til lands og til vands. Men hvordan ser opgaven ud den dag i dag? Overordnet set kan man sige, at forsvaret varetager tre forskellige typer af nationale opgaver. Overvågning og suverænitetshævdelse, redningsberedskab og diverse myndighedsopgaver. En af de største og mest omfattende opgaver er overvågning og suverænitetshævdelse. Der er konstant folk fra både søværnet og flyvevåbnet, som holder øje med farvande og luftrummet. Hvis fremmede fly eller skibe uden tilladelse kommer ind på dansk område, kan forskellige enheder indsættes for at undersøge situationen. Det kunne eksempelvis være afvisningsberedskabets F-16 fly, søværnets patruljeskibe eller slædepatruljen Sirius i Grønland. En anden stor opgave er redning og eftersøgning. Både søværnet og flyvevåbnet er i døgndrift en del af redningsberedskabet. Hvis der skulle opstå nødsituationer i enten luftrummet eller på havet, står redningshelikopter, patruljeskibe og kystredningstjenesten klar til hurtigt at rykke mod stedet. Alt sammen er koordineret af Joint Rescue Coordination Center. Udover det varetager forsvaret også mange andre myndighedsopgaver. Nogle har du nok hørt om før. Eksempelvis ammunitions- og minerydningstjenesten EUD, eller støtten til kongehuset i form af Livgardens vagtkompagni, Gardehusarernes hesteeskorte, eller transport af officielle personer med fly og helikopter. Men vidste du for eksempel, at søværnet overvåger og bekæmper forurening med deres miljøskibe? At de laver fiskerikontrol i Grønland og på Færøerne? At der findes et is- og sneberedskab om vinteren? Eller at hæren har et beredskab til rådighed for politiet, hvis der skulle opstå ekstraordinære hændelser? Flere af de her opgaver varetages i døgndrift, og der sidder altid medarbejdere i beredskab. Det vil altså sige, at de er klar til at hjælpe befolkningen, når situationen kræver det, uanset om det er nat eller dag. Det er eksempelvis gældende for afvisningsberedskabet, SAR-tjenesten og EUD. Lad os sammen med Christian prøve at tage et dyk ned i de tre opgaver. Det danske afvisningsberedskab det består af to danske F-16 fly, som er klar til konstant indsættelse 365 dage om året, 24 timer i døgnet, som på baggrund af radarobservationer og lignende kan sendes på vingerne for at hæve den danske suverænitet og agere politimyndighed. Det varierer meget hen over året, hvor ofte afvisningsberedskabet det er på vingerne, men inden for det seneste år har det været på vingerne ca. 55 gange. På baggrund af radardata eller andre kilder, der kan det, der hedder Air Control Wing, identificere eventuelt uidentificerede objekter i luften. Og her der kan man så på baggrund af bemyndigelse fra National Luftoperationscenter indsætte afvisningsberedskabet for ligesom at få opklaret billedet i luften og sikre, at vi kan hæve den danske suverænitet. Det samme gør sig indtil gældende, hvis der man får en henvendelse fra det civile samfund i forhold til flytrafik, der har behov for støtte her. Er det igen det nationale luftoperationscenter, som tager beslutning om indsættelse af afvisningsberedskabet, som så håndteres af Air Control Wing. I forhold til den civile flytrafik, så kunne det eksempelvis være et fly, der har problemer med sit landingsstel, som kræver at blive efterset, inden en landing kan gennemføres. Med hensyn til en mere speciel opgave, kan vi gå tilbage til april 2022, hvor både det danske og det svenske afvisningsberedskab var på vingerne for at håndtere russiske fly, der krænkede den danske suverænitet i luften. Det skal siges, at det er yderst sjældent, at det danske luftrum det krænkes, og i den forlængelse også, at de her krænkelser de vanligt beror på misforståelser. SAR det står for Search and Rescue, og det beskriver altså meget godt, hvad det er begrebet, det dækker over. Det handler om at eftersøge, finde og så hjælpe eventuelt nødstedte. Organisatorisk så er det Joint Rescue Coordination Center, som håndterer de her SAR-indsættelser. Og det er så en del af et maritime overvågningscenter, som er underlagt Søværnskommandoen, der har den daglige virke i forhold til at koordinere og indsætte indsatsenheder. Vi har redningshelikopterne til det luftbårne domæne, og i det maritime domæne, jamen der har vi de maritime indsatsenheder, som er på beredskab året rundt, døgnet rundt.
Vi har selvfølgelig kystredningstjenesterne, og så har vi også Marinehjemmeværnet og en række andre organisationer, som kan bidrage i forbindelse med en eventuelt eftersøgningsopgave eller redningsopgave. Search and Rescue kan dække over en bred vifte af opgaver. Det er alt fra badedyr, der er drevet til havs, til reelle patientevakueringer ud fra en bordplatform for eksempel. Det kan også være eftersøgning af personel på landjorden, altså folk, der er faret vild i en skov eller ikke kan finde hjem på anden måde. Herudover det, så har vi selvfølgelig også patientflyvninger, som er støtte til sundhedsvæsenet. Af mere specielle opgaver for redningstjenesterne kunne eventuelt være flyvning af organer eller specielle lægeteams i forbindelse med sådan en helt akutte situation. Redningstjenesterne har således været indsat over 630 gange det forgangne år. Opgaveporteføljen for redningstjenesterne har indtil ikke ændret sig væsentligt igennem den seneste periode. Ny teknologi gør dog, at den måde, man gennemfører den her eftersøgning og redning på, kan ændre sig over tid. I fremtiden der kunne man måske forvente, at man kigger ind i noget droneteknologi for at effektuere eftersøgningen. I det høje nord bistår forsvaret også SAR-opgaven, altså redningsopgaven og eftersøgningsopgaverne. Her er det særligt Søværnets inspektionsskib og inspektionsfartøjer, der bærer en helikopter, der anvendes til at eftersøge og redde personer. EOD står for Explosive Ordnance Disposal, og på dansk der kan det oversættes til begrebet ammunitionsrydning. I Danmark der står ammunitionsrydning på tre ben. Vi har hjemmeværnsdistrikterne, som kan håndtere bortskaffelse af ulovlig fyrværkeri og lignende. Vi har minørerne, altså den sømilitære del, som er specialiseret i ammunitionsrydning i det maritime domæne. Og så har vi ingeniørerne, som er specialister i det landmilitære domæne, og de er eksempelvis kendt for rullemarine. EOD-opgaverne de spænder naturligvis vidt. Det er i det lave spektre afskaffelse af ulovlig fyrværkeri, eksempelvis krudtsandbomber. Det kan være i det maritime domæne, hvor det kan være rydning af gammel ammunition fra de tidligere konflikter og verdenskrig. Det kunne være gamle miner eller gamle torpedoer, dybdebomber, som man finder på havbunden. Og så er det selvfølgelig også i det civile samfund, hvor folk måske går ud og finder gamle håndgranater på loftet eller deslige. Og så i den helt skarpe ende, der har vi selvfølgelig eksempelvis bombetrusler på banegårde og lignende. Langt de fleste henvendelser, der går til ammunitionsrydningstjenesterne, kan håndteres via vejledning. Det kan eksempelvis være politiet, der indsender noget billedmateriale, hvor man herudfra kan identificere, om objektet det er farligt eller ej. Udover det, så er der selvfølgelig udkørslerne, og her håndterer ammunitionsrydningstjenesterne ca. 500 udkørsler om året. Hvis du vil vide mere om de enkelte opgaver, kan du dykke ned i videoer på Forsvarets YouTube-kanal eller læse mere på hjemmesiden forsvaret.dk.